Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Killing Floor 2, selvom jeg nok burde udenfor, fordi jeg er skide varm, der er så jeg var lidt synd, men nej, vi skal lige spille noget Killing Floor 2, og I må ligge udenfor, for I kan ikke se min video, så ja, lige indenfor og ja, med min video. Eller hvis jeg har en iPhone eller et eller andet, det er nok lidt svært at tage en computer med udenfor. Det ser også meget stationær, det så skal man have et tæt eller andet, sætte op i. Og det sagde jeg regnede med, at det var ikke endnu sværere. Men jeg tager en sværdsgrad svært, og lidt bedre end hard, så jeg spiller alene nu, fordi hvis jeg spiller med nogle andre online spillere, så nu, jeg vil gerne have alle dine penge, og jeg vil gerne have alle dine drab. Og så, når du er ved at dø, ja, det er ligegyldigt. Sådan er nogen online i Killing Floor 2. Og det vil jeg gerne lige undgå. Så, yes. Det skal godt blive nu. Der var lidt tjovs shotgun-skud. Det er lidt uheldigt. Men der var der ikke en skud af hende? Jeg tror, der var en skud af hende. Nå. Vi kan dø. Det var godt alligevel. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det, men det er den sørre skred efter hard. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Men det er ikke heller en øf, fordi den er alt for svær, jeg har prøvet. Åh nej. Jeg kan ikke se en skid. Jeg tager lige en genvej. Jeg vil helst ikke gå sådan i de andre ordene her, for så dør vi sgu. Jeg kan sgu ikke ramme lige nu. Men jeg fandt også ud af, at hvis der er en nybegynder, der sigter med meget, men det er faktisk dumt at gøre det. Fordi jeg synes, det bliver lidt sværere. Du kan ikke rigtig bevæge sig, det er hun sigter og sådan noget, så. Og det skal du meget, fordi jeg ser også første grad, så kan du ikke ja, for dig. Der kan du ikke ligesom zoome og jeg sætter skud samtidig. Eller gå rundt faktisk samtidig. Det er helt dumt. Nu er der en skud herinde. Og nej, man får ikke ret mange penge, når man spiller på den her sværdesgrad, eller hellere en øve, så får du sindssygt lidt penge. Godt til at pege på. Så nu er jeg ikke råd til at købe næste shotgun og købe skjold, og, eller ikke behøver at købe skjold, er meget vigtigt, de har. Jeg vil lige et skud her. Det er også ømrum, når vi spiller via sørgskræft, så er det mere strategisk, fordi så skal man ikke bruge alle pengene på skud og sådan noget. Så skal man tænke sig lidt om, hvad man bruger pengene på. Fordi før der fik man bare 1 million, og så kom man bare, ja, okay, hvis du laver en fejl, så... Ja, så har du 1 million ekstra. Der er du ikke her. Så det synes jeg er en fin detalje. Så er det også kedeligt. Men det ærger mig lidt, der ikke kom flere nye ting. Der kun kom enkelt kort med. Jeg ved ikke, om det var det sidste gang, jeg spillede det. Sygtid, synes jeg sidste lavede video af det i hvert fald. Men jeg synes, det er lidt ærgerligt, at de ikke har lavet flere. Jeg håber, der kommer nogle flere. Jeg ved så ikke, hvornår de laver en ny, for jeg ikke lige har tjekket det. Og nu skal jeg også passe på, de har en flammekaster, og det er sådan lidt sørger. Jeg tror, den sørger, så hælder den efter, fordi der kan de bruge en flammekaster. Så den der, de skyder ild med, det bliver de lige pludselig lavet med til flammekaster. Det er ikke så sjovt. For det dør man af. Jeg vil helst ikke dø. Og der er en lygtig fæl. Au. Nå, okay, de er ved at dræbe hinanden. Lol. Altså, jeg ved godt, I er sure, men I behøver ikke at være pigerlige. Det skal det sgu ikke være. Og så tager vi lige ham her. Ja. Og der er heller ikke så mange sådan nogle våben, som ligger rundt omkring. Der er ikke ret mange af dem tilbage. Eller, der er ikke så tilbage. Jeg har taget dem. Ja, der er ikke ret mange af dem liggende på jorden. Åh, der er en der. Det synes jeg er en shotgun. Det var lidt nedere.
Så jeg kan ikke sælge den. Det har vi nok. Vi kunne tage en chance til at købe den der. Jeg ved bare ikke, om vi nok skud så. Jo, lad os gøre det. Der var en skud derhen. Så prøver det. Jeg sælger min shotgun, og så køber jeg den. Og så har vi sådan en shotgun der, så vi kan da hen. Sell. Buy. Nå, køb. Skjold, det er nok vigtigere. Det går jeg skynder os ind og tager den her, og så håber jeg nok skud. Jeg tror også, jeg har. Løb. Ja, ja. Jeg styr på det. Var der ikke skud der? Var der ikke skud lige der? Jeg sørger på, at der skulle lige... Tog jeg dem op? Nå. Det var en fejl. Nå, jeg overlever nok lige. Forhåbentlig. Åh, der er en skud af anden. Men så er det sagt, at pengene de spiller en større rolle nu. Og nu skal vi bare bruge overleven rundt det her. Au! Fuck, det skal meget. Åh, hvis jeg går ned, så gør jeg noget frem her. Kom derop. Op. Se, jeg sagde jo bare lige på flammekaster. Det kan jeg ikke så godt lide. Jeg er lidt ærgerlig for ild. Og dødelige ting. Det tager værd. Åh, der er en gruppe der. Det er den her god, når der kommer en hel masse i sådan en i sådan en gruppe. Hvad man kalder det. Så. Tak. Men det er så også den der Team Fortress, jeg har ikke lige startet på endnu, for jeg har ikke haft så meget lyst til at spille Team Fortress lige siden. Så den vil komme op, så jeg ikke ved det, at det er jo til highlights for eksempel, hvor jeg nok de fleste nok har set det, hvor man headshotter nogen eller et eller andet. Eller for at lave en helt vildt nice kill, og så laver man sådan en highlights-video af det. De vil nok komme op. Jeg ved ikke, om jeg kommer i gang med det, så... Men jeg håber, at jeg får lysten til at gøre det. Jeg vil rigtig gerne, men jeg har bare ikke haft lysten til det. Jeg ved det åndssvagt, jeg gerne gør det, men jeg har ikke lysten til det. Det er sådan lidt... Men sådan er det nogle gange. Bring up the trading controls and upgrade your gear. Og sgu ikke skal jeg ikke sælge den. Hvem heldig fandt den våben her? Det var godt. Men næsten råd til den her. Jeg tror vi tager den anden runde. Det var nok. Sådan der. Så er vi klar. Jeg skal lige herop, så er vi klar. Ja ja. En masse tid. 6, 5. Godt. Nu er der solvand. Og jeg går op en DLC, man får liv med en sodavand eller sådan noget. Det var nice. Ej, måske var det så for nemt så. Det var. Mest spændt ben. Ikke ben. Ja, men det går godt indtil videre. Det går lige første runde, det gik lidt skidt i. Så det er sgu godt, det er sgu godt. Kom med her. Også noget med dig. Også noget med dig. Kom med her. Kom med en gruppe, sådan der. Og lige først en stribe der. Jeg synes det er sjovt, men jeg kan godt blive lidt træt af, hvis man nu har haft en dårlig runde, hvor man dør, eller... Det er simpelthen hellere nerfs, det kan man godt blive træt af at spille hurtigt, som ved med at tabe. Det er sådan noget der, det er farligt. Heldigvis. Så er rollet der. Åh,
Og det er også bare mig, der er lonely der. Åh. Oh. Healing. Så man kan hurtigt dø i det spil her. Jeg bliver heldigvis ikke spadet. Jeg hader dem der. Det er nok dem, jeg havde allermest. Det er skrigerne. Skrigerne. Det hedder de nu. Got some ammo here. Bong. Oh yeah. Det gik næsten smertefrit. Men vi overlevede det. Vi overlevede til i hvert fald 5. runde. Jeg ved faktisk ikke, om jeg får råd til den der. Specielle gun der. Sådan for 400, og så har vi 1100 tilbage. Så har vi ikke ramt os skjold, lad os gøre det. Jeg kunne lige tage chancer. Men det behøver dør måske, ja, det ved jeg ikke. Håber ikke, vi dør. Hvor bliver overlevet, okay? Og så igen, det er heller ikke heller en øf. Så det er altid noget. De har også lavet en update, det kører noget bedre nu end de gjorde før, fordi nu har, før du kunne ikke sætte det op på det fulde grafik, og der er lagget også nogle gange. Nu har jeg sættet op på alt op, og det kører bedre. Selvom jeg sætter det hele op. Så. Oh, that was a mistake, that was a mistake. Løb, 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 løb. Nå, det er, altså, vi... Jeg kan godt lide at sige det, men... Og så kommer der bare en masse af de andre nogen der. Jeg skulle lade mig med at waste for meget ammo her. Det hedder jeg kun i alt muligt ting. Det er derfor, at man dør. Det er fordi, man går ind i et eller andet. Det er typisk, at jeg dør. Det er gået ind i et eller andet lygtepæl, eller... Hvad ved jeg? Et skilt. Ja, lad mig tage pistolen frem. Det, jeg synes er lidt ulempe, det er, at man ikke kan bruge lysende på alle våbne. I nogle baner der, den nye bane der, der kan man ikke rigtig se en skid udenfor. Selvfølgelig går den også lidt med hardcore. Det jeg ved ikke. Men igen, det var da nice, hvis vi kunne lave en update, hvor man kan købe det sådan noget til sine ting. Jeg ved, at det var drugs, man putter ind i sådan. Drugs, man lige stikker i arm. Det er derfor, han healer så hurtigt. Jeg kan svare, at det var med banen, vi elsker. Det er derfor, man ser alle de monster her. Det er fordi, det er drugs. Og det er egentlig bare politiet, der prøver at fange en. Ja, det er nok ikke, men fun fact. Ambulance. Yes. Godt. Nå, fordi hvorfor jeg spiller en bane her, det er fordi, det er stadig grund til, at jeg spiller en bane her. Det er fordi, den eneste bane, jeg har faktisk har prøvet at klare bossen i, så det er derfor, jeg valgte den bane her. Så det er derfor. Hvis jeg nogen skulle spørge om det. Au, det var ikke pænt det der. Nå, det var det. Se, den her, den gør det meget, meget nemmere, men i Hell on Earth, jeg prøvede det i hvert fald i multiplayer.
Der var næste, der løb jeg hurtigt til at få skud, fordi der var der over 200, der kom i alt godt nok, men der kom der sådan 40 stykker på én gang. Og så omringede de hurtigt en. Og så løb jeg hurtigt til at få skud. Jeg må så sige, at de der bosserne ikke, de bliver ikke svære. De der, de skader godt ikke mere, men de får ikke mere liv, som de andre gør. Så det synes jeg er lidt smule underligt. Det går stille og roligt den runde. Jeg tror faktisk, det er den bedste runde, jeg har haft indtil videre. Så meget svær. Lidt. Jeg var så udrømme, om man får den her, så tjener man hurtigt penge. Så man får hurtigt masse overskudspenge alligevel. Og du kan ikke samle op. Lige meget, vi har alt for mange penge alligevel, så. Det er også lidt heldig runde, fordi man plejer faktisk kun, normalt kun få ét våben, jeg kunne sælge. En af dem her, nu har jeg fundet 5 eller sådan noget, tror jeg, i alt. Og lige en reservegun der. Hvis jeg nu skulle skille en uheldig, men det er, hvis jeg kommer til at tabe den, selvom jeg ikke ved, hvor man taber den her. Man kan godt tabe den, eller tabe den, man kan ikke smide den. Jeg ved bare ikke, hvad for en knap der. Jeg finder nok heller ikke. Så er vi i gang igen. Au. Det gjorde ondt. Jeg er på rigtig hot. Dårligt jo. Men dem. Men skyld skulle lige igen. Nå, der er flere, jeg kan dræbe. Når jeg faktisk kan lade mod to af dem her, eller mod en, de skriger der, for jeg synes faktisk, det er meget nemmere at dræbe dem her. Selvfølgelig, hvis jeg har den gun her, eller så synes jeg faktisk ikke. Det kan godt være, de er nemmere at dræbe, men de synes godt nok, de er irriterende. Au. Så kalder jeg dem der for æderkoppefyre eller sådan noget, ved jeg ikke. Jo, det kalder jeg dem for æderkoppefyre. Det med tryk til. Ja, okay. Det der med æderkoppe kan nok gøre 8 ben, ja. Men whatever. Fakta, ligegyldig. Eller detaljer ligegyldig, som mange ellers havde sagt. Oh god. Det der kan jeg faktisk godt være ved at støde. Jeg kan godt dø nu. Vi klarer det. Yes. Så godt. Nå ja, bossen den bliver meget, meget sværere på hard. Eller på, den her sværdesgrad, den kører på hard. For hard den er ikke meget sværere end normalt, men den er meget, meget, meget sværere på den her sværdesgrad. Så det går nok til at tage ud og jeg kløb. Men jeg kløb lige, jeg skulle. We're almost out of time. Make your choices. Jeg håber ikke, at den står sidder dårligt nu. Jeg tror, han sidder okay. Faktisk. Godt, så er vi klar. Og mener vi, så mener jeg. Så er I klar. Last chance. I have to power down the pod. Okay. Ikke mit problem. Eller det er det, fordi jeg kan ikke skyde ting. Whatever. Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound.
careful. Og for en til at passe på, når der ikke er nogen ude over os selv. Er det så en, som faktisk begynder at snakke med dem her? Okay, forkert knap, forkert knap. Bro, den her runde kan jeg lidt svær, for nu kommer de over alt. Skibbyen er også død. Håber ikke det. Oh, fuck. Skal være en masse granater. Sådan der. Går vi hjem med at skrige og ting der. Også dig, edderkoppe, fyren. Det var sådan en tutorial på at vise, hvor hurtigt man kunne dræbe. Det tog rigtig, rigtig kort tid. Spillet kan hurtigt vende sig, hvis man ikke lige tænker sig om, eller kommer lige til at kigge på en forkert retning. Det er fordi de er så irriterende dem der, fordi det gør nemlig, at man ikke så nemt kan kigge sig for os, lige pludselig er der en million bagved en. Okay, vi har næsten 2000 til over os, så mangler ikke penge. Men det skulle jo også komme nye våben og nye ting og sådan noget, så i DLC 3, DLC's, men der var ikke nogen lige nu, og jeg er lidt skuffet over det faktisk. Jeg regner med, at der var kommet nogen, ude af en enkelt bane. Det sker med forventninger for store, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke bare løbe udefra. Løb. Væk. Time's up. Go kill some Zeds. Nej, det får vi ikke lov til. Gør vi så. Så dør vi nok. Nå, jeg er næsten under om der. Der er ikke noget hoved tilbage. Det lyder ikke godt. Det gør vi heller ikke. Ah, endnu en af dem der. Au, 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 au. Og jeg selvfølgelig har der masser bag mig. Så vil jeg være død nu. Men som sagt, man skal ikke tage den tørreskrad her som den første. Og den vil vi tage for skud. Der er ikke noget at tage nogen, der lå der. Det var ikke så godt. Hvor kom de fra? Oh god, oh god, oh god.
okay, en flash pound. Vi kan godt klare det. Kun en. Så nogle andre. Det er ikke så farligt igen. Jeg må så sige, at de er gode til det der med at gå ud om bygningen, og så prøve at dræbe en bagfra. Sådan der. Det var lidt for tæt på den her gang. Det var godt nok meget tæt, synes jeg. Det var de sidste to her. Sidste to runde dø. Altså, hvis vi ikke kan fuck op, vi får ikke op i den sidste runde. Det vil jeg ikke. Det er den store tvivl for det, fordi det også den er meget, meget sværere. Jeg har ikke engang prøvet, jeg vil ikke tænke på, hvor svær den er på en ordentlig øffe. Lad os begynde. Okay. Og så synes jeg, at en anden stemme i en eller anden, hvor det ikke er den samme hele tiden. Det er sådan lidt kedeligt at høre på hurtigt. Men så kan man alle replikkerne og sådan noget. Det kan, man kan bare skifte karakter, så det man ikke høre på det samme hele tiden. Det kan jeg så godt sige, at de har faktisk fået andre, at de andre personligheder, i stedet for at i Kjellik Flot 1, alle var 11 britter, og den samme britte alle sammen, bare i forskellige kostymer. Du er død. Lige død. Tak. Åh, oh, Vilo, der mangler kun to skud. Ah, men det er godt at være sikker, det skal man. Jeg synes, det er ondt, at der ikke kom nogen flashpoint endnu. Jeg tror, det ville være. Der er ikke mange specielle nogen. Der kunne I male her til ene sider. Det er egentlig underligt. Jeg skal nok have en masse spørgsmål, det er nok for dumt, hvis kommer de. Jeg er død på den her runde her før. Det var nederen. Og nu kommer der en. Og to. Ej, der er lige. Så kommer de alle sammen. Og så kommer den der også. Væk med det. Få nogle granater. Jeg var lige ved at kunne gætte der. Vi klarer den. Så er der kun bossen tilbage, så nok tager en evighed at dræbe. Vi ikke selv dør. Den går i den rigtige retning. Det er altid hernede. Det er et godt sted at campe, hvis man skal dræbe bossen. Fordi så kan det der gift og det der lavegas der. Det kan ikke ramme med en også. De, så også de skud der, så kan man ikke komme væk fra det i stedet, hvor man skal løbe. Så bliver man nemt ramt af det. Så godt sted at hate. Det var faktisk en af de runder, jeg faktisk begyndte at løbe tør for skud på begge dem her. Nå, jeg skal huske at... Jeg skal sgu lige huske, eller så dør vi nok. Så får man også ekstra XP. Det sted derovre så. Så kommer jeg flik i den side her. Til starten med. It will be my, what shall I call it? My entertainment break. Det er også nemmere på grund af, så tager monsteren dem her i stedet for.
Så går det ikke sådan med den heller. Yes, jeg ikke givet varme der. Så er vi sgu ikke hang. Når det, man skal have med at skyde på ham, når han når han hedder skyder. Jeg har sagt gas, så jeg ikke gider på ramme det. Det hedder gas. Jamen, jeg skal med hvem det er, så får jeg lige ramt om. Og det er ikke særlig kul til at ramme. Det er altid noget. Åh, oh, kæft sted. Det er det nederen. Han går ham nu. Au. Au. That's good stuff right there. Hey, I show you value you for my let me test my earth gas. To heal. Au. Good. Hey. Lad mig smække tysk til mig. Nej. Nej. Nej, tak. Au. Ah, det er snyd. The fuck kom de fra? Nå, men det var nok alt for den her episode her, så hvis I kunne lide videoen, så like den, subscribe til mere, indtil næste gang, så må godt. Hej hej.